så har vi haft Grønland, og det er Åbenskedsvaret skole, og det er Jernbanen 34, Kortland 392, og vi er kørt med 7, RL1, D1 og NA. Og det var et stykker. Og det var bare lige lidt information om, der kommer en taxiklon over til Jamen altså en ganske almindelig hverdag, den forløber jo, at vi møder jo som sagt ind klokken 8, og så fra 8 til omkring halv 10, der har vi jo morgenøvelse, hvor vi kører morgentur med køretøjerne. Vi har noget øvelse på UC, det kan være alt. Det kan være slangudlægninger, det kan være frigørelse af fastklemte, det kan være noget teoretisk. Så er der en lille kort kaffepause. Efter kaffepause frem til middag, der har vi ordinært stationsarbejde. Det vil sige, det er vedligehold af bygninger, det er vedligehold af køretøjer, det er vedligehold af alle vores materiale. Og det er jo faktisk derfor en del af os er håndværkere, så vi vedligeholder det meste af det selv her. Så har vi så middagspause, og efter middagspause så fortsætter vores arbejdsdag til klokken 4:30, hvor vi har en time tvungens motion, idræt. Og efter det, så har vi sådan set fri beredskabstid. Det vil sige, at vi skal ikke arbejde på stationen, vi skal bare være her til næste morgen klokken 8. Jeg snakker sgu da svensk om det, jeg er lidt proud. Vi er jo sammen 85 gange om året, et helt døgn ad gangen, hvor vi spiser sammen, ser fjernsyn sammen og arbejder sammen og ser de samme grimme ting. Så det er jo det er din anden familie, så vi har et rigtig godt forhold til hinanden. Det har vi. Kan du skubbe det der water over? Water, fucking water. Hvis jeg skal beskrive mit arbejde, det er uforudsigeligt. Altså, vi aner jo ikke, hvad dagen bringer. Og så det, for vi går rundt der nu, og der ikke sker noget, så kan der gå 10 sekunder, så går stationsalarmen, og så skal vi være på 100%. Altså, vi går ned for ingenting, og så op og kører i højeste gear inden for ganske kort øjeblik. Så altså, det er jo det, vil jeg sige, jeg vil fremhæve ved jobbet, det er spændingen og udfordringen ved det jo. Og så det der med, at du ved aldrig, hvad dagen bringer. Det ved du ikke. Det er ved multiban, det er sådan, vi skal lige have til højre på multiban. Det er ikke værd, der meget andet. Ja, men det gør vi. Du kan gå et helt døgn, hvor der ikke er noget, men du kan så også gå et døgn, hvor du har kørt 10 ture, og du har været til færdselsbrand, du har været til bygningsbranden, og du har måske været uheldig at have til skadekommende indbrændte, så altså, alt kan ske. Og det der fascinerer mig lidt ved det job her. Det er jo forudsigeligheden i det. Og så er det der, at du skal være parat til at omstille dig. Sådan, det kan jeg godt lide. Jeg glæder mig altid til at skal på arbejde. Det gør jeg. Jeg har aldrig, det kan jeg sige uden at blænke med øjnene, jeg har aldrig haft en vagt, hvor jeg har været ked af at gå på arbejde. Og det er hjemme væk i 14 år.